Hvad er det? Nå, Mads kommer der. Hvad sker der med den der sten der? Hvor satan? Seriøst, der var 5 sekunder fra, jeg må røre helt af helvede til dernede af. Skal vi fortsætte ned ad den, eller? Hvad vil du op til? Enten op til Sjælder eller noget andet noget. Skal vi ikke tage en anden en, så? Jamen, så er det også. Kan den blive kørt nedad før? Og så kan du få den op til Sjælder lige få en ølpause. Ølpause. Der er altid en faste ølpause. Hjælp mig hjem. Hvad er det her? Hvad? Åh, der skal ikke have for meget fart på her. Hva? Ved da ikke, jeg kører bare! Var det voldsomt ud der? Det var spændende! Det er fucking nøjende det her, mand. Du må ikke stadig smitte det hele, mand. Vi venter på dig. Rød eller blå? Hvad gør det? Det er jo den, vi kørte på før. Det har kørt på. Vi kørte på den før? Nej, vi kørte på den der. Hvad? Så kan vi prøve den der. Ja, du prøver, så du smitte den der. Masser af forrest. Åh ja, det var det, du snakker om. Fuck det, mand. Bare herude. Jeg fik nøjerne en masse stemme. Pas på, at jeg ikke kommer nogen bagfra, Niklas. Nå, kør. Ja, jeg skal nok komme. Er det masterpiver eller dig? Så er der bare et drop her, mand. Hvad?
Det her, det er sgu også sjovt nok. Det var dit dæk, kunne jeg mærke. Shit, man. Men det er meget sjovt. Okay. Den her tager vi ikke igen. Ja. Mads! Han er kørt. Jeg ramte træet med håndtaget. Bare se, hvad du mener, ikke? Jo. Der er en vej i trapper. Det er sjovt. Nu er du bagved, ikke? Ja. Fedt. Det er bare sindssygt. Det er selvfølgelig er det fedt. Ah.